du får en advarsel. Hvem var det, der ramte gulvet? Det var dig. Giv mig et sæt. Hvad var det? Hvordan spids den virker? Den er dygtig. Så har det måske noget med dig selv at gøre. Det kan du gøre noget ved. Ja? Kom! Alle! Det kan du gøre noget ved, Paul. Så skal du bare lige få tingene til at virke. Det kom da! Nej, det er ydmygelse på høj plan. Alle! Du er så heldig.